Så må vi til den her video. I dag vil jeg vise, hvordan man laver lækre hjemmelavede honning. Du skal bruge noget rugbrød, nogle gulerødder og noget leverpostej. Start med at tage et skærpebånd og en kniv. Nu skal du bruge dine gulerødder, og du starter jo bare lige med en lille en. Og så starter du bare lige med at hakke dem ud i sådan nogle her. Og så skal du skære dem i sådan nogle her. Sådan nogle her, hvor du starter på det ene og så på det andet. Så når du har gjort det, så skal du sådan set bare hakke dem, indtil de bliver sådan små. Så har jeg hakket det i sådan noget her smuller. Og så putter du bare lige en sil og skyller det. Så, nu har jeg skyllet det. Nu tager jeg bare lige et stykke køkkenrulle og lægger over det og lige trykker det lidt ned, så man kan se, at det bliver vådt. Og så skal det bare ligge der. Nu skal du bruge rugbrøden, så du tager bare lige et stykke. Og så skærer du dem bare ud i sådan nogle her. Så vasker du altså lige hænder. Jeg har lige vasket hænder. Og så tager du bare 2 rugbrødder og maser dem sammen til sådan her klump. Så tager du 2 af de bunker, som du har taget 2 af bunket med. Jeg ved ikke, om man kan sige. Så der selvfølgelig er 4, og så tager du bare dem og maser sammen. Nu skulle du meget gerne have 4 bunker, og så tager du 2 og 2 og blander dem sammen. Og nu har du 2 bunker, og så maser du dem sammen. Ja, og så skulle den meget gerne se sådan her ud. Den bliver du bare ved med at trykke lidt ekstra.